Godt, klokken er 10. Helle, skal vi bare gå i gang? Godt. Jamen, så vil jeg på vegne af udvalget for teologisk faglighed i Ribe Stift, det er mig, der er Arne Morup, og vi har sammen med Helle fra stiftet, så har vi forberedt de her 3 forelæsninger i efteråret. Der kommer en systematisk, der kommer en nytestamentlig eksegetisk, og så kommer en, der ligger på feltet mellem litteratur og Gamle Testamente. Og jeg skynder mig at reklamere allerede nu. 4. oktober er det Jesper Tang Nielsen, der vil fortælle om konflikten i Johannes-litteraturen. 1. november er det Morten Dyssel, der vil fortælle om Thomas Manns livtag med det Gamle Testamente. Og jeg konstaterer, at der er 20 tilstedeværende, inklusive Niels Henrik. Det er fint. Men vi skal selvfølgelig også huske alle sammen at gøre reklame for forelæsningen, og når måske ligesom Ulla har gjort, så inviterer man til kaffe og sidder med nogle kolleger og deler det her. I dag er det meget en glæde at præsentere Niels Henrik Gregersen. Du vil være kendt af mange fra bøger og foredrag. Jeg tror også, det er 2 år siden, du var på Ribe Stiftskonvent. Og det var dengang, du sagde, at bekendelsesskrifter, de kunne ikke synges, og det dementerede vi så ved middagen. Vi afsang en artikel fra Confessio Augustana på melodien i en kælder sort som kul. Det gik udmærket. Så kan man sige, det kan man godt. Det viser så også, at den mest sofistikerede teologi altid vil blive overvundet af flad dansk humor. Nå, vi skal være mere seriøse. Du er professor i samtidsteologi, leder af Center for Videnskab og Tro, og som mange af os vil vide, så har du en stor produktion, en stor virksomhed som underviser og foredragsholder, og du siger selv, at samtidsteologi, religion, naturvidenskab, fænomenologiske og livsfilosofiske bidrag til interdisciplinære temaer, og på mange punkter en videreførelse af K.E. Løgstrups arbejder. Og i dag, der må vi sige, det er samtidsteologi, og det er i høj grad samtidsrelevant, og det er også derfor, vi har valgt det. Noget, der taler lige ind i virkeligheden her og nu. Klodens fremtid og planetarisk teologi, økoteologiens forvandlinger. Og det er vi meget spændte på at høre på, og det glæder vi os til. Du har endda snakket om skabelsessøndag her i september måned, her i den lange grønne Trinitatis, hvor vi måske mangler nogle helligdage og markeringsdage. Og så frem for høst, så skulle vi måske have noget med skabelsens søndag. Det er jo en sjov, praktisk tanke at flette ind i det hele. Men vi glæder os i hvert fald til at høre dig, og ordet er dit. Jamen altså, mange tak for invitationen til at komme. Det har jeg glædet mig til. Opgavet, foredragstitel er opgivet mig af jer, men det passer rigtig godt til mig. Jeg vil prøve på at sige noget om, hvordan økoteologien har forandret sig, og også hvordan man kan tænke i forskellige former for natur eller økologier, som jeg prøver på at afbilde her. Op for oven har vi det, som jeg senere vil kalde økologi 1, som er den store fremmede natur. Det kan også være den lille fremmede natur. Ned for neden til venstre har vi 2 eksempler på det, som jeg og andre kalder økologi 2, nemlig den forarbejdede natur, den kultiverede natur. Og pointen er her, at der hører altså også vores teknologi med til det, så vejen er sådan set også et stykke natur, lavet af naturmaterialer, formet osv. Og ude til højre har vi sådan set mit yndlingsbillede om en økologi 3, det vil sige om en blandet natur, altså hvor mennesker og natur, hvor der ikke længere er grænser mellem mennesker og natur, men hvor det simpelthen er flettet ind i hinanden. Så det jeg vil tale om er først de store fortællinger om menneskets plads i det økologiske rum, mellem en teknologisk optimisme og en apokalyptisk frygt. Og så vil jeg gå ind i og prøve på at sige noget om forskellige faser af den økologiske bevægelse, og navnlig dens teologiske bidrag. Og jeg vil navnlig koncentrere mig om Ole Jensen og Sally McFake. Og endelig vil jeg sådan lidt mere konstruktivt prøve på at sige noget om, hvad kan teologien egentlig sige, ud fra modellen om de 3 økologier, som vi så før. Så først til de 3 store fortællinger, metafortællinger, fordi de ligesom indrammer
det vi ellers forstår ved tilværelsen og os selv. For det første har vi denne fortælling om herredømme og fremskridt i Lynn Whites meget bekendte tese om kristendommens ansvar for den økologiske krise. Kristendommen er den mest antropocentriske religion, verden nogensinde har set, siger han. Og det betyder, at egentlig mennesket får del i Guds transcendens. Og det, der navnlig er sket, er, at man har ødelagt en hedensk animisme, altså det at forstå tilværelsen som livfuld, og dermed altså på lang sigt kunne udnytte naturen uden at have nogen følelser. Det er en meget kendt artikel, skrevet i 1967, udkommet i tidsskriftet Nature, et meget fint sted at udkomme. Og han siger så også, at det gælder om at vende tilbage til Frans Assisis menneskelige ydmyghed. Han peger også på andre traditioner, zen-buddhismen osv. Og han gør det jo faktisk som kristen, og han har også allerede i 1942, altså meget tidligere sagt, der er faktisk også et problem med kristologien. Altså fordi selv den tanke om, at Kristus kom midt i tiden, har ført til en progressivistisk sekvenstænkning, en kronocentrisme. Det som så den australske teolog Paul Tyson har gjort, det er at sige, at der egentlig ligger to ting hos Lynn White, og egentlig også i dag. Det han kalder en teologi A og en teologi B. Og det er, at teologi A, det er faktisk den, der er virksom ude i vores dagligliv, uanset om man så at sige bekender sig som kristen eller ej. Hvor teologi B så er den stærkt moderne former for kristen teologi, som Lynn White altså satte sig eller kritiserede fra starten. Og det som så både Tyson siger, og i hvert fald også jeg vil sige, det er det, at der faktisk ikke findes nogen progressivisme i den gamle teologiske tradition, for eksempel hos Aquinas eller Bonaventura, hos Luther eller Calvin. Det er simpelthen en tanke, der først kommer op med moderniteten. Indtil da lever man jo sammen med sine dyr. Ellers kan man slet ikke overleve. Man skal sørge for at malke koen. Det er godt for koen, men det er altså også godt for familien. Så jeg følger egentlig her den franske antropolog og filosof Bruno Latours tankegang om, at det nye, der sker egentlig først er imellem 1650 til 1850, det vil sige faktisk i epoken med René Descartes 1650 og senere i 1700-tallet med Immanuel Kant. For det, der sker der, er, at man simpelthen sætter et skel mellem menneske og natur, kultur og natur. Man sætter et skel. Så snart man gør det, så flytter man Gud ud af verden. For Gud har ganske vist nok skabt naturen, men meddeler sig ikke gennem naturen. Det gør Gud måske der, hvor Gud vil, nemlig i åbenbaringen til nogle mennesker. Og så får vi altså den her dobbelthed af altså en kulturteologi, men uden nogen natur, og Gud er flyttet ud af verden. Hvordan er det så i dag i den anden store fortælling om den antropocene eller menneskelige tidsalder? Den kommer egentlig fra Nobelpristageren Paul Crutzen, som fik nogen til at sige, at i 2000, at vi lever nu i menneskealderen. Vi lever geologisk set ikke længere i den holocene periode efter istiden. Vi lever i den nye antropocene tidsalder, hvor mennesket har spor overalt. Og hvordan skal vi nu så forstå det? For det første, er det rigtigt? Hvor langt op i universet skal man gå, hvor der ikke er menneskelige spor? Hvor langt ned i jordkloden skal man skrabe, før man altså er et sted henne, hvor mennesker ikke har været, osv. Er det antropocene udtryk for en faktuel beskrivelse af menneskehedens verdensforandrende kraft? Og i så fald hvornår? Selv siger han, siden industrialiseringen i 1700-tallet, jeg vil selv sige efter 45 og navnlig efter 1990, jeg vil prøve på at vise det bagefter.
Eller er det noget andet end bare en faktuel beskrivelse? Er det udtryk egentlig for en menneskelig magtarrogance, en selviskhed? Jeg vil bare sige, at det er den måde, det antropocæne bliver fortalt i store dele af samfundsvidenskaber, også humaniora og for så vidt også teologi. Altså, det antropocæne er noget endogent ondt, og det er der nogle gode grunde til. Men man kan altså også sige, at den kan være motiveret af behovet for simpelthen at tage sammen og prøve på at få bruge også teknologien til at finde nye løsninger på klimakrisen. Og så er der altså bare lige det arbejde, at betegnelsen er officielt trukket tilbage af det internationale geologiske samfund i marts 24, det er ret meget for nylig. De siger, at det antropocæne er en begivenhed inden for den store holocæne periode. Hvis man siger, at det er en epoke, så betyder det nemlig, at man aldrig nogensinde vil få en istid igen. Og det er der ikke nogen, der kan sige noget om, siger altså geologerne. Men der er meget om snakken, og man kan se det her. Det er ikke en særlig klar figur, der er for oven, men I kan se nok til, at der, hvor det virkelig går for sig, der, hvor der er en pil ind, det er 1990, hvor der overgår fra det gule til det røde, og så kan man se, at det globale CO2, den globale CO2-udledning faktisk er fortsat med at stige, om end ikke lige så stift, og der er måske noget håb om, at den kan blive mere horisontal, men vi er allerede oppe i det røde felt, så at sige. Og det har selvfølgelig også at gøre med, at vi er mange mennesker. Så her er en figur, der viser sammenhængen mellem population og CO2-udledninger. Og man kan se, at endnu i 1960, der kunne man godt have en befolkningstilvækst, uden at det nødvendigvis førte til noget, der virkelig gik hurtigt. Men vi skal altså se i øjnene, at vi er vokset fra 3 milliarder til 7,3 milliarder, og i dag altså også til 8 milliarder på ganske få år, altså på bare 65 år. Og det bliver jo altså på den ene side sagt tillykke med af FN's generalsekretær, på den anden side siger han, at verden koger, men der er altså en sammenhæng mellem de to ting, som ikke ofte bliver omtalt, og den er svært omtalt politisk, så jeg forstår det godt. Men nu kommer vi til den tredje metafortælling, den om forbundethed. Det er den, jeg selv går ind for, så at sige. Og det er, at vi er så dybt forbundne med hinanden og med naturen, at vi simpelthen, at vi er der også i en hård, uperfekt og beskidt og forurenet verden. Og det, som jeg kan lide ved den tankegang, er, at det egentlig er en form for konsensusfortælling. Man kan sige, det siger man ud fra en skabelsestanke, jødisk, kristen, muslimsk, hinduistisk, der både siger, at vi hænger sammen i et skaberværk, og vi dog er forskellige. Det ligger også i den buddhistiske tanke om altings gensidige forbundethed. Men det ligger faktisk også i en videnskabelig naturalisme, der ser alting som en sammenhæng af masse, energi og information, og som ser naturhistorien som en fortsat evolutionsproces, hvor liv og materie blandes. Her er et eksempel på det. En bog af Emanuele Coccia, som også er oversat til dansk her for nylig. Det hedder Blandingens metafysik. Og der kan man se, hvordan han uden egentlig at komme med kristne forestillinger siger noget, som egentlig er tæt på det, som kristendommen også handler om. At leve er dybest set at leve næstens liv. At leve i og på tværs af det liv, som andre har været i stand til at konstruere eller opfinde. Der er tale om en slags parasitisme, en universel kannibalisme i livsdomænet. Det er meget stærkt sagt, men det vil sige, at selve tankegangen om, at vi altså lever sammen med en næste, som ikke længere kun er det andet menneske, men altså også andre, den er altså slået igen. Nu til faser i den økologiske tænkning, og jeg skal nok komme tilbage til denne forbundethed igen. Men jeg vil begynde med Rachel Carson, som i bogen Silent Spring fra 1962 rejste spørgsmålet, hvorfor synger fuglene ikke længere om foråret?
Og hendes svar var, det er på grund af DTT. Og alle folk var i oprør. Altså industrien var det, som lavede det. Landmændene siger, at det er ikke skadeligt, og derfor kan jeg se, at vi bruger det selv. Men altså, hendes indsats var dog medvirkende til forbud mod DTT i USA. Og man kan sige, at den historie er gået videre. Margaret Atwood minder om, at Lord Byron engang skrev, Roll on, thou deep and dark blue ocean roll, man marks the earth with ruin, his control stops with the shore. Men det er jo ikke tilfældet, for vi kan i dag spørge, hvorfor svømmer fiskerne ikke længere? Det gør de for længst ikke i Ringkøbing Fjord, heller ikke i Vejle Fjord, og heller ikke andre steder særlig meget. Så vi har et problem. Og Ole Jensen var en af de første til at tage det op her, et ungdomsbillede af ham, da han stadigvæk havde en blå tand. Han holdt et foredrag på Oslo Universitet i 71, hvor han siger, forurening er blasfemi. Og som man næsten kan høre, så blander han jo der tingene. For ellers er man vant til at sige, blasfemi det er noget med Gud, men ikke med den verden, vi har. Og så derfor vakte det noget oprør. Og det han så gør, er, at han egentlig går med Rachel Carsons påpegning af DTT, peger på det forfærdelige i, at moren forurener og ødelægger barnet gennem modermælk på grund af PTT, som igen strømmer ud i havenes kredsløb. Og så siger han i sin egen diagnose, det store problem er, at vi ikke lader naturen være, hvad den er, fri og fremmed, før os og mægtigere end vi. Så man kan høre, så er det en meget stærk fremhævelse af det, jeg før kaldte økologi 1. Naturen var oprindeligt balsamisk for os, nu er det vores blasfemi, der altså trænger den tilbage. Det var den tidlige Ole Jensen. Og man kan sige, hvad indgik der i de økologiske debatter dengang? Ja, tanken om, at der var grænser for vækst, Rom-rapporten. Tanken om, at der var mangel på råstoffer. Lige pludselig fik vi en oliekrise i 73 året efter. Det er jo nok ikke nødvendigvis, fordi der manglede olie, har det vist sig, men fordi Rom-rapporten pegede på, at nu kunne oliekrisen blive kostbar, så nu kunne den laves. Nu ved vi i dag, at der er masser af olie. Problemet er at fyre den af. Der var en hel masse også nymarxistisk kulturkritik vendt imod det industrielt videnskabelige kompleks. Det var sådan noget, man sagde dengang. Mange gør det stadigvæk. Jeg tror bare ikke, det er særlig klogt. Det vil jeg komme tilbage til, fordi vi simpelthen skal have industrien med os, hvis vi skal gøre noget ved klodens fremtid. Det er der ikke alle, der er enige med mig i, men det er det, jeg prøver på at sige noget. Der var et opgør med atomkraft i 1975. Jeg selv var med til at gå i demonstration. Ja til jord, ja til sol og vind og cykler. Nej til atomkraft. Hvad skal ind? Sol og vind. Hvad skal væk? Barsebæk. Og så en generel kritik af vækstparadigmet. Men der var ingen kritik af den voksende verdensbefolkning. Det er også meget svært, fordi det så at sige er politisk ukorrekt. De forbudte spørgsmål stadigvæk, og jeg har talt meget med Ole Jensen om det, og jeg har aldrig kunne nå til enighed med ham, nemlig spørgsmålet, er vækst altid uøkologisk? Er teknologi altid uøkologisk? Det vil jeg nemlig mene, at det faktisk ikke er. Nødvendigvis. Det er et spørgsmål om hvilken vækst, hvilken teknologi. Hvad sker der for eksempel, hvis vi har en carbon capture, altså hvor vi kan tage carbon ud af, altså CO2 ud, og endda bruge det bagefter som energi. Det er en mulighed i dag. Sådan nogle ting var slet ikke med i debatterne dengang. Og derfor skrev Ole Jensen så også sin fantastiske bog I vækstens vold, og hvor han pegede på antropocentrismen med Lynn White, med i herredømmemandaten, og han siger så, at vi har også et forundringsmandat relateret til det, jeg kalder økologi 1. Vi har også et varetagelsesmandat, økologi 2. Man skal nemlig dyrke og vogte haven. Og vi skal søge tilbage til Frans af Assisi, Luther, Grundtvig og Løgstrup for at genvinde balancesansen. Mennesket har en særstilling, ja,
men vi skal ikke være specicister eller artsegoister. På det her tidspunkt forholdt han sig endnu ikke til den mere usynlige klimakrise. Men det afgørende er, at, og her har vi den gamle Ole Jensen, at han siger, at vi skal argumentere for det her ud fra vores umiddelbare følelser, der kaldes på et afkaldsetik i forhold til den fremmede natur, tilbageholdenhed, selvbeherskelse, indignation, medfølelse, nænsomhed, beskyttelse, omsorg. Alt det er der brug for, og jeg er fuldstændig enig med ham. Verden er et skaberværk, en gave til sind og sans, før den er råstof og ressource til menneskeligt brug. Ligesom mennesket ikke kan forstås uden sin krop og rummelighed, sådan kan kristendom ikke forstås uden kosmos. Jeg er fuldstændig enig i dette program. Men hans idé var, at argumentet må være rent filosofisk eller fænomenologisk eller alment. Hertil hører fænomenerne og følelsernes sans for verden. Men hvad bliver der egentlig af teologien? Ja, den bliver højst til en skabelsesteologi, men ofte også kun til en skabelsesfilosofi. Er det tilstrækkeligt i dag, vil jeg spørge om. Det, der så kommer med fase 3-økologien, er, at vi er klar over, at der findes forskellige økologiske kriser, der ikke kan skrives på én formel. Heller ikke global opvarmning, men altså der også den usynlige kemiske forurening og arternes uddøen osv. Og det er ting, der er blevet advaret imod meget tidligt. Jeg var ikke klar over det, men for eksempel Margaret Thatcher talte direkte om den globale opvarmning i FN så tidligt som i 1989. Hun var nemlig selv naturvidenskabskvinde. Og så har vi de her COP1'er, der går videre til fremover hvert år eller hvert andet år videre frem, og det er utrolig vigtigt. Men det er altså en globale opvarmning, der er i centrum. Og det er, fordi det antropocæne er i centrum, og navnlig altså varmeudviklingen der. Og hvor er så de her terapier inden for det? Jamen altså, det er altså videreførelsen af teknologisk opfindsomhed. Det er ikke mig, der siger det. Det er ikke mindst Knudsen, som lægger vægt på det, og en hel masse folk. Men vi ser jo også en genopførelse af en gammel kristen apokalyptik i form af en katastrofetænkning. En meget stor negativitet. Jeg mener, det er vigtigt med et forsigtighedsprincip i forhold til, hvad vi ødelægger og hvad vi gør. Men jeg mener ikke, der er noget grundlag for en apokalyptik, og jeg mener, det er utrolig vigtigt, at sådan en almen pessimisme ikke, så at sige, får hele spillepladen. Men jeg tror, der er en social uoverkommelighedsfølelse, som vi alle sammen kender, også når vi taler med hinanden om de her ting, venner og familie. Og hvad gør vi så? Så prøver vi på at søge tilbage til pletter af paradis på jord. Det kan jo være, at vi tager til Borneo og ser på regnskoven. Det er jo sådan set ikke særlig godt for klimaet. Så det vil sige, at der er altså en masse vanskeligheder i de her ting. Der er også en form for melankoli, som stadigvæk holder fast i at glæde sig over, hvad der faktisk findes. Og det, synes jeg, er utroligt vigtigt. Og så har vi en hel masse praktiske parenteser, hvor vi viderefører vanernes liv trods alt. Og det er meget vigtigt, men det er også meget vigtigt at kunne ændre sine vaner. Men kan vi komme udenom kombinationer af disse terapier? Det er mit spørgsmål. Det er egentlig ikke et teologisk spørgsmål. Det er et spørgsmål til os selv, som nogen, der lever i vores tid. Så går jeg til Sally McFake, som mange af jer vil kende. Hun er mest kendt i gamle dage for sin sprogteologi, for metaforisk teologi. Og hun tog et kæmpe skridt bort fra en sprogteologi over til en økologisk teologi på et tidspunkt. Hun siger, at klimaforandringerne er fremragende eksempler på, hvor dybt vi er faldet fra vores gamle piedestal, hvor vi troede, mennesket var i centrum. Og det vi blot troede var endnu et objekt på vores planet, vejret, er blevet det mægtigste subjekt, som indgyder os frygt, fordi det er langt større end os. Kan vejret handle? Ja, åbenbart. Og det med en enorm kraft. Så derfor siger hun, at vi har brug for en ny grundfortælling. Det har hun prøvet på at
gøre i den bog, der hedder Klimateologi, oversat til dansk i 2010, og den bog, der hedder Hengivelsens teologi, der netop er blevet oversat på Bodal dette år i 2024 under titlen Hengivelsens teologi, men den hedder egentlig A New Climate for Christology, Kenosis, Climate Change and Befriending Nature. Så det er faktisk en bog om kristologi. Hun er, vil jeg sige, en fase 3-tænker. Hun tænker ud fra forbundetheden, men gør så opmærksom på, at forbundetheden har vi jo ikke kun med de her smukke landskaber, som vi elsker at se for vores øjne, den romantiske digtnings bølgende bakker, men også de bjerge og skrald, som vi efterlader os. Og vi bliver nødt til at tænke på en ny måde. Ikke længere, jeg tænker, altså eksisterer jeg, og jeg tænker, naturen tænker ikke, men derimod, at jeg relaterer. Derfor eksisterer jeg. Der er brug for en relationel ontologi, osv. osv., og det gælder det hele. Her siger hun noget, som næsten alle siger, så lad os prøve at se, om hun kan sige noget mere specifikt om det. Jeg tror nemlig ikke, det er nok at sige det relationelle, fordi der findes mange relationer, der er meget giftige. Vi skal så at sige finde de gode relationer. Vi skal også finde det, som får os til at glæde os over den natur, som vi lever i. McFague bruger også begrebet deep incarnation, som jeg selv var introduceret i 2001, og siger om det, at det drejer sig om at tænke i blandinger. Og hun taler om denne grand exchange mellem Gud og mennesker. The grand exchange is deep incarnation. Gud er ikke deroppe, ligesom i den moderne konstitution, men blander sig ind i det, som er dybt og fuldkommen immanent i kød og blod, og dermed i hele skaberværket. At hele skaberværket deltager i, lever i Gud. Gud lever i os, i vores verden. Derfor lever også vi mennesker i Gud. Det er et ontologisk udsagn om virkeligheden, siger hun så. Det sagde hun jo ikke, dengang hun lavede sprogteologi. Det er påstanden om, at alt eksisterer, fordi det lever i Gud, og derfor er af en særlig karakter, ved en korsformet karakter. Så jeg var selvfølgelig meget glad for at kunne se, at hun bruger tankegangen om deep incarnation. Men udover det, så laver hun også en slags hvedekorns eskatologi, inspireret af Johannes 12:28. Alt lever i kraft af det skaberens intime nærvær i alt, som er til. Men samtidig skal alt dø for at give plads til andet liv. Det er synd. Men hele livet skal også føres videre ved Guds fornyende kraft. Det er Helligånden. Også ifølge evolutionen må et hvedekorn dø, for at det kan nære andre. Vi må blive forvandlet, tage en ny identitet på os. Ikke den identitet, vi har taget os nu, men en identitet, der ikke er uafhængig i sig selv, men udspringer af det kosmiske given og modtage mønster. Det synes jeg er en rigtig god pointe. Det, der måske står lidt uklart, det er der så ikke nogen eskatologi, eller der taler om en immanentiseret eskatologi, men jeg vil bare prøve at sige til jer, at I kan prøve at høre hendes eget testamente på nettet lige før nogle måneder, en måneds tid før hun dør. Det er altså optaget og findes derinde på nettet. Bare slå Sally McFagues testament op, så kommer det frem. Hvad er der så forskel og ligheder mellem Ole og Sally McFague? Jo, begge tænker ud af huset. De sidder ikke og laver sådan en indre teologi, de tænker i korrelationer med anden tænkning. Ikke i et lukket teologisk fortolkningsrum, men der er altså også forskel. Ole Jensen bruger jo altså som bekendt Løgstrups skabelsesfænomenologi, lærer af digtere, Bjørnvig, Inderen Tagore, Søren Ulrik Thomsen, men tager altid afstand til naturvidenskab og teknologi. Har vi råd til det, spørger jeg, hvis vi skal gøre noget ved klimaforandringerne? Sally McFague derimod, hun inddrager fysik og evolutionsbiologi som hendes naturlige partnere, men hun inddrager også buddhismen, nyere økologiske tænkere som Timothy Morton og Karen Barad, alle sammen fase 3 tænkere, der egentlig går ud fra blandingens metafysik, det som jeg har kaldt økologi 3.
Ole Jensen holder sig til en skabelsesfilosofi, der bygger på almen genkendelig erfaring. Sally McFake benytter alle 3 trosartikler i udfoldelsen af en økologisk teologi. Og jeg vil bare sige, at på en måde kan man inden for det, som nogle af os kalder skandinavisk skabelsesteologi, der rummer Løgstrup, Windgren, til dels også Regen Pranter, der vil man sige, at Gustav Windgren faktisk gør det, som også Sally McFake gør, men altså som Ole Jensen ikke gør, nemlig også at tænke ud fra et bredt gudsbegreb, der altså også omfatter kristologien og Helligånden. Nu til del 3. Den, der har lavet tankegangen om de 3 økologier, er min kollega Cecilie Ruborg, her hendes bog, og jeg har et projekt sammen med hende, støttet af Velux, som jeg leder, og hun er med i det som antropolog, som egentlig handler om økologisk etik vedrørende konkrete kroppe og mad, og altså selve materialiteten, det som jeg interesserer mig mest for selv. Og det er sådan set den fremmede natur, vi har allerede set den på tavlen, den anderledes vilde rå, men også fortryllende natur. Det var Ole Jensens primært det domæne, men selvfølgelig også den kultiverede natur. Også her står vi over for naturen. Landbrug, skove, kulturlandskaber, haver og byer. Men vil jeg gerne tilføje, også teknologiske landskaber med energifangere, sol og vand, vind og med energiproduktion. Og jeg skulle måske have lavet også ekstra. Vi har også CO2-fangere. En CO2-fangst bliver utrolig vigtig, fordi vi allerede er oppe på så højt et niveau af CO2 i atmosfæren, så det faktisk har disse varme bevirkende konsekvenser. Og det lyder måske meget mærkeligt, fordi det meste af vores atmosfære udgøres af kvælstof eller nitrat, N2. CO2 er kun 0,042, men det var altså 0,033 for bare en 30 år siden, og det er faktisk det, der giver denne enorme varmevirkning. Men det afgørende er jo altså, at vi sådan set bliver ved med at skulle gribe ind i naturen. Vi kan ikke nøjes med en tilbageholdenhedens etik, vil jeg sige. Vi bliver også nødt til at gribe ind i den, men vi skal gribe ind i den på en anden måde, hvor vi virkelig altså tænker over, hvad er det, som er det vigtige for mennesker. Det er for eksempel energi, men også hvad er det, vi skal netop bevare og holde os tilbage fra. Og det er jo derfor, vi har en masse også eksempler på kultiveret natur, som for eksempel naturparker, genindførelse af elgen osv. Og så har vi det, jeg interesserer mig allermest for, den infiltrerede natur. Her er vi del af en helhed. Naturen, mennesket er i naturen, og naturen er i mennesket. Mennesket er ikke længere det eneste centrum i verden. Vi bliver så at sige decentreret. Der er andre centre end os selv, men vi er samtidig også en aktiv medspiller i verden, som vi jo ved, fordi vi lever i den antropocæne tidsalder eller i den begivenhed, som det er. Kan man tænke det her teologisk? Jamen det mener jeg, at man kan og allerede for længst har gjort. I den gamle tradition, også hos Luther, også hos Augustin, også hos de græske fædre, også hele vejen igennem middelalderen, taler man om, at Gud har skrevet 2 bøger. Naturens store bog og Bibelens mindre bog. Men Bibelens mindre bog er til gengæld præcis. Det er naturens bog ikke. Den fortæller både om noget, som er godt og noget, som er skidt. Der er både resonans og dissonans i naturen, og det er derfor, at Bibelen er nødvendig for at være Guds klare ord. Frans Assisi, som har været nævnt før, han forholdt sig jo til elementerne. Han boede selv op i en lille klippehule om sommeren. Jeg var oppe og besøgte den her i foråret og talte med fuglene. Og en af hans efterfølgere, ham der også skrev biografien om ham, Bonaventura, også franciskaner, skriver i sin Hexameron, som er en udlægning af Genesis, visdommens, Kristus' ansigt er allesteds nærværende i enhver skabning. Det er et meget stærkt udsagn, fordi det er jo sådan set lang tid før,
vi har denne tvedeling i natur og kultur. Så den er altså ikke til stede. Den er heller ikke til stede hos vores egen Martin Luther. Sol, måne, himlen, jorden, Peter, Paulus, du og jeg, alle er vi Guds ord. Det lærte jeg aldrig på universitetet. Det finder man ikke i Leif Granes Lutherforskning for eksempel. Men kun enkelte bogstaver eller stavelser sammenlignet med hele skaberværket. En meget stor sans om, at Gud taler igennem et hvert menneske. Nu er der altså et menneske her, men det er også sol og måne, himlen og jorden. Og han kan da gå videre til næste citat, som kommer fra hans tolkning af bjergprædikenen, hvor han spørger om, hvor egentlig prædikanterne henne. Og så siger han, at der er mange flere prædikanter oppe i luften, end der er nede på jorden. Og så tror man så måske, at der er tale om engle. Nej, han siger, at vi har lige så mange lærere og prædikanter, som vi har små fugle oppe i luften. De forkynder nemlig både lov, nemlig det, at vi faktisk skal finde den mad, vi kan finde for at kunne overleve, men de synger også og er dermed med til at prædike evangeliet. Og nu går vi ind i hans taler, bordtaler, og der går han jo rigtig til stød og siger, at hvis du virkelig kunne forstå et enkelt korn i et ne helt igen, vil du dø af forundring. Okay? Så det er altså en meget stærk religiøs sans for økologi 1. Og Grundtvig kan et enkelt sted, det er altså ikke mange steder, kan han i en prædiken sige, vi takker dig, fordi du skabte verden i dit billede og efter din lighed. Altså, ikke kun mennesket, men også verden. Verden er ikke kun fodspor, men er simpelthen åbenbaringssteder. Der er lige kommet en ny undersøgelse her for nylig, også her hen over sommeren, som stod i Kristi Dagblad, der viser, at 48% af folkekirkens medlemmer siger ja til, at man indimellem kan opleve, at der er mere mellem himmel og jord ved at bevæge sig ude i naturen. Det er derimod kun 39% af dem, som ikke er medlemmer af folkekirken. Det kan man så diskutere. Er det fordi, vi er mere naturreligiøse også? Og hvis det er vigtigt, hvis det er rigtigt, så er det meget vigtigt at sige højt, fordi en af de kritikker, der er af kirken i dag, er, at den simpelthen ikke interesserer sig en døjt for naturen i virkeligheden. Så det vil sige, at det er faktisk sådan, at vi er mere naturreligiøse inden for kirken og uden for kirken. Det kan være, fordi man uden for kirken, der er man bare ateister, men det kan også være, fordi vi faktisk lærer at se naturen op af den ting, som Gud har gjort. Vi synger morgensange og synger sange, der egentlig er forundringssange hele vejen igen. Hvad så med økologi 2? Jeg vil ikke sige så meget om det. Bare minde om, at der er den der dobbelthed om at dyrke og at vogte. Og det, som jeg synes er interessant, er, at det at vogte, det hedder på hebraisk shamar, Genesis 1:2-15, at det drejer sig om at bevare naturen, jorden. Det er faktisk helt det samme, som også indgår i den aaronitiske velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Og der er vi altså inde i den her tanke om at give og tage. Og det er også helt klart, at hvis man skal tale om sådan et forvalterskab i dag, så må vi gøre det meget mere langsigtet. Og jeg tror altså også, at vi bliver nødt til at indtænke teknologien som et af de redskaber, vi har til at dæmpe klimakrisen. Jeg er bange for, at den ikke lige om hjørnet kan løse, så skal der i hvert fald ske noget helt nyt. Og indtil da må vi så lære at leve med den. Vi skal gå sagte på jorden og også have så få fodspor som muligt der. For her har vi jo et billede af de her mange konflikter, der er. Nu tager vi for eksempel Teslaen deroppe. Det er jo da simpelthen noget af det mest kapitalistiske, der findes. Og det er Elon Musk jo også selv, og han støtter endda også Trump, viser det sig nu. Det er ikke rart at tænke på, men elbilerne er med til, at vi kan nå klimamålet i 2030. En af de store overraskelser, at det skete hurtigere. Så har vi så nogle eksempler på rewilding, og her har vi endda tankegangen om, at vi skal have elge reintroduceret heroppe i Nordsjælland. Det vil komme til at starte lige her 10 km nord for, hvor jeg sidder nu. Men vi har jo altså også
en elproduktion, der skal laves for, at Teslaen kan køre. Og her har vi så et atomkraftværk. Det er ikke kønt at se på, og det er også farligt. Og jeg tror ikke, vi skal have det i Danmark, men jeg er glad for, at de har det i Sverige. Meget glad for, at de har det i Kina, og at de har det i Frankrig. Det er forudsætning for, at vi kan tænde lys, også når der ikke er meget vind på. Der er solfangere. Det er sandelig heller ikke kønt at se på. Og vi har vindmøller, som jeg personligt synes er meget smukke. Men vi har en meget stor kritik af for eksempel af vindmøller, som gør, at vi ikke har sat nogle nye vindmøller op i de sidste par år. Og jeg må altså sige, det er faktisk Dansk Naturfredningsforening, som ellers nu har gjort så meget godt her i trepartsforhandlingerne, som har klaget igennem de lokale foreninger, så det ikke er blevet til noget. Det er et stort problem for os. Der er masser af etiske konflikter bygget ind i det her. Der findes ikke én løsning, der kan løse alle vores problemer med et vips. Så kommer vi så til økologi 3, som er det, jeg interesserer mig mest for. Det gør jeg selvfølgelig, fordi jeg også arbejder med deep incarnation, dybdeinkarnation, som har at gøre med den der forbundethed der. Men altså, der er også noget antropologisk i det. Ja, har vi en særstilling? Ja, vil jeg sige. Men vi kan andet og mere end andre skabninger, for eksempel at sidde her. Men andre skabninger kan også andet og mere end os. Tænk på ekolodssansen, som delfiner har, for eksempel, som vi næsten ikke har. Og jeg synes, det er meget spændende at se, at nogle af vores gamle begreber, som egentlig gør os unikke, vi siger, at mennesker er personer. Det betyder jo egentlig nogen, som lyde går ind og ud af persona. Så vi er sådan set allerede bestemt som nogle sonarer atmosfærevæsen. Og på samme måde er vores kroppe ikke kun defineret af det genom, vi nu engang har fået. Og så er det jo igen noget, der altså bruges eller ikke bruges, alt efter hvad vi gør ved vores genom. Men vi lever også med vores mikrobiom, svampe, bakterier, alger. Der er mange flere mikrobiomstørrelser end DNA i vores krop. Det ligger i vores svælg, i vores mave, i vores øregange, i vores øjne, på vores hænder osv. Og hvordan vi egentlig hænger sammen med verden, kan måske selv sådan noget, som COVID-19-vaccinerne illustrerer. Det er jo på en måde noget kunstigt at få en vaccination. Og dog er det altså RNA, der altså bliver brugt til at arbejde videre inden for vores immunsystem. Så jeg tror, at det vi skal lære, det som egentlig Ole Jensen sagde, vi skal være mere end humanister for virkelig at være eller blive humane. Og det andet er, at vi må lytte til naturens stemmer i tingenes parlament, som Bruno Latour har formuleret det. Sidstnævnte har i øvrigt lige skrevet en bog her i 2024, der kom efter hans død, som hedder If We Lose the World, We Lose Our Souls, som er faktisk den er skrevet som en bekendende kristen til kristne. Så det er en lille bog på 110 sider. Jeg vil bare anbefale den. Hvor er så økologien henne? Jamen den er jo netop overalt. Og det er det afgørende, at økologien ikke er noget, der har at gøre med økologiske mærkevarer eller at leve på en helt bestemt måde. Og når jeg er ude og holde foredrag så i folkelige forsamlinger, så starter jeg altid med at sige, at jeg ikke er en økologisk helgen. Og det er der faktisk ikke rigtig mange af os, der er. Men vi kan så at sige gøre det, vi kan gøre inden for vores domæne, ud fra en forståelse af, at vi lever i et hus, et oikos. Og det gælder også om, mener jeg, at få fat på, at økologi ikke kun er noget med kriser at gøre. Det er faktisk også noget med glæder at gøre. Altså at vi simpelthen genfinder glæden, og dermed altså også skabelsesglæden, som er derude, men som jo også er inde i os selv, i vores sanser osv. Hvis man tænker dette, så kan det måske også sige noget om forholdet mellem Gud og verden. Og det er en meget primitiv model, og I må gerne korsfæste mig for den, og helst ikke, men alligevel, det kan man. Men pointen er den, at inde i denne verden, som er den inderste cirkel, der har vi igen
naturligvis en forskel på mennesker og natur, men der er stiplede linjer, og der er hele tiden der, og bevægelsen går frem og tilbage. Og Gud er til stede i denne verden, også i naturens verden, også i menneskets verden. Gud er lige så meget til stede i træets liv, som i menneskets tale. Og igen har vi det her kæmpe store problem med, at naturen er jo ikke bare god, vel? Den er jo også hård, ond osv. Men de mennesker er jo heller ikke bare gode. Vi bruger også vores ord til at ødelægge andre mennesker. Og selvfølgelig er der altid mere at sige om Gud. Gud er altid mere end transcendent, som man siger, men jeg tror, det er bedre at sige mere end en forståelse af, at det guddommelige både er der og er mere end det, der er der. Det mener jeg er en forståelse, som egentlig de fleste er med på. Også selvom de ikke lige siger, at de er kristne eller tror på Gud, så vil de sige, jamen altså, hvis man tror på det, så er Gud altid mere end det, der er inde i det. Og det kan man så læse, for eksempel Sally McFake med en lup, og så spørge, har hun egentlig den der beyondhed med? Jeg vil sige, ja, det har hun faktisk. Men hvad gør vi? Men hvordan forholder vi os til den? Det har jo også at gøre noget med den positive teologi, det vi kan sige om inden for den inderste cirkel, og det, som har at gøre med den negative teologi, eller den mystiske teologi, eller den apofatiske teologi, hvor man hele tiden taler om Gud og det guddommelige på en sådan måde, at man ikke tror, man har løsningen, at man har sandhed. Sandheden er altid derude. Den er ikke i mig. Den er guddommelig. Så prøver jeg på at lave en modstilling her. Vi kan sige, her har vi sådan en virkelig sekular gudsforståelse. Gud er et andet sted. Det kan godt være, at Gud er. Gud er ukendt. Ja, han har i hvert fald ikke åbenbaret sig for mig. Vi selv er kastet ind i en gudløs verden. Der er ingen Gud her. Vi skal derimod selv skabe mening. Små øer af humanitet. Det er jo humanisme, det her. Jesus, han er en forgangen historisk person. Vi kan godt lide ham. Det er rigtig godt, det han har sagt. Men al den snak om Kristus er bare en ornamentik. Det er sådan, man kan sige inde i kirken. Det er ikke noget, der eksisterer ude i virkeligheden. Kirken, hvad er så det? Det er det sted, hvor vi kan mindes Jesu ord, og hvor vi så fastholder de kristne værdier. Sådan er det. Hver af os skal også dø, så er det slut. Og det gør ingen forskel på mig, om det sker ved klimaforandring eller på en anden måde. Dø skal vi alle. Så har vi så at sige et modbillede her. Gud er til stede i alt, som er til. Gud har vist sig for mennesket i Jesus og i Guds rige, som er midt i blandt os. Skabelsesteologisk er vi båret ind i en verden, der allerede har mening og resonans. Vi er velkomne. Vi skal finde livets mening med hinanden og verden. Vi skal ikke altid skabe den ud af ingenting. Vi skal være både forundrings- og forandringsparate. I inkarnationen er Gud blevet menneske og har forbundet sig med hele skaberværkets vævning. Det er deep incarnation. Det er det her med blandingens metafysik. Kirken er et sted, hvor Gud har lovet at være nærværende for os på en klar måde i ord og sakramenter, for eksempel dåb og nadver. Ja, så er det rigtigt, vi skal alle dø. Også det livfulde univers vil få sin ende. Men troen drejer sig om, at ligesom vi kommer svævende ind i verden, sådan skal vi og naturen føres svævende ud af verden. Hvordan ved vi så til gengæld ikke? Men der er altid et mere. Der er altid en helligånd, der fører videre. Og her kunne jeg så måske, nu har jeg tid til det, så gør jeg det livligt, måske lidt hurtigt, giver et teologisk bud på de 3 trosartikler. Jeg har på en måde allerede sagt det første. Verden er Guds, ikke vores ejendom. Vi er båret ind i en spraglig verden, fyldt med betydning, og vi er velkomne. Vi er ikke kastet ind i en tavs og tom fremmed verden. Jo, det er vi også nogle gange, men det er ikke det fundamentale. Men vi er samtidig skabt til at være medskabere på verden. Det er det her med varetagelsesmandatet. Vi skal derfor være både forundringsparate i forhold til økologi 1, omsorgsparate,
i forhold til økologi 2, og altså forandringsparate. Vi skal være med til at ændre os selv. Så er der i virkeligheden meget mere at sige om Jesus som Guds søn, og nu bliver det måske lidt for tæt, men alligevel. Men talen om åbenbaring betyder jo egentlig, at sådan som Jesus var og levede, sådan er og lever Gud. Og det vil jo så sige, at det virkelig er sådan, at Gud har åbenbaret sig. Der alle steder, hvor vi, så at sige, forundres og kommes i møde. Guds rige er midt i blandt os. Men det sker ikke altid og alle vegne, for lidelsen rummer ikke kun resonans og samklang, men også dissonans og disharmoni. Derfor vil der altid være en forskel mellem Guds mange ord i skaberværket, naturen som Guds bog og Guds klare ord i Kristus. Men i inkarnationen er Guds ord blevet kød og har taget bolig i blandt os, det vil sige går helt ind i materiens skød. På korset går Gud tilsvarende ind i materiens dyb af lidelse og ned i hver skabningsfølelse af frustration og meningsfravær. Den opstandne Kristus har tilsvarende givet løfte om at være til stede med os alle dage, som i dåben, uanset om man kan høre nogen resonans eller ej, uanset om man er der, hvor tingene lukker sig omkring en. Så står ordet tilbage. Og Helligånden er på den anden side, eller på samme måde, det, at ingen skabning lever alene, og at enhver skabning skal føres videre. Vi er derfor mere, end vi har brug for syndernes forladelse. Det hører med til Helligånden. Tilgivelsen. Men der er også mere at sige om os som mennesker, end at vi er syndere. Vi er også skabninger, der skal føres videre og ændre os. Vi frelses aldrig helt for os selv og for hinanden, men vi skal forsones med hinanden. Jeg skal også forsone mig med mig selv, som den, der ikke er perfekt. Tilsvarende frelses vi ikke fra verden, men vi frelses sammen med verden, sammen med andre mennesker. Og det er det, jeg mener, der symbolsk udtrykkes med talen om fællesskabet mellem levende og døde, som er en social metafor, og med kødets opstandelse, som er en legemlig metafor, og i troen på det evige liv, som er en biologisk natur. En biologisk metafor. For mig er denne treklang i den måde, hvorpå vi taler om de ting, som vi ikke, så at sige, kan begribe, eller bare sige, hvordan det lige er utrolig vigtigt. At der både er det sociale fællesskab, legemligheden og altså livet. Og det er der selvfølgelig ingen, der vil kunne sige noget om i endegyldig forstand. Alligevel så gør vi jo så forsøget på det. Jeg har sat K.E. Løgstrup for neden her, som den, der egentlig er, for mig at se, er den, der er den første, egentlig allerførste, der har, så at sige, opdaget økologi 3. Det er derfor, jeg også har en kritik med min gode kollega Cecilie Ruborg, fordi hun mener kun, at det er økologi 1 i Løgstrup-traditionen. Det er det med, at sansningen er så tæt inde på os selv, nærmere os selv, end vi er os selv. Og så har jeg allerede nævnt Ole Jensen i Vækstens Vold, som jo er virkelig en fantastisk bog, som satte scenen. Den er lige blevet genudgivet igen. Jeg læser den faktisk med et hold studerende sammen med en sociolog nu her i efteråret. Jakob Wolf er gået i samme spor, og her er en meget smuk, synes jeg, forside om det ubevæbnede øje, som har at gøre med den her sansningsfornemmelse, som er nogle af hans essays der. Og så vil jeg nævne Martin Ishøj, som er yngre end os alle sammen, som har skrevet bogen Klimaklar Kristendom, og som har den pointe, at den egentlig virkelig går dydsetisk til værks. Den prøver på at sige, jamen det er ikke nok at sige, hvor er det forundringsværdigt osv. Vi skal simpelthen få det ind i os selv, i vores egen måde at leve på. Og så har vi min egen bog også ind i fællesskabet, som jo ikke handler om økologi, men som er en tænkning om simpelthen om det evige liv og Guds rige, som fra først til sidst går ud fra, at mennesket aldrig er et individ, men altid et fællesskab sammen med andre,
og i det fællesskab er også naturen. Det er så at sige en økologi 3 eskatologi. Og så vil jeg bare nu sige tak for opmærksomheden. Jeg vil også sige, at jeg har ikke kunnet se jer, mens jeg har holdt dette oplæg, og så jeg regner med, at jeg skal ud af det her for at kunne se jer igen. Tak. Ja. Jeg flytter mig lige. Lige få mine indstillinger i orden. Tak skal du have, Niels Henrik. Det var meget, meget spændende. Det var et område, jeg ikke har beskæftiget mig meget med. Nu bliver jeg en hel del klogere i hvert fald. Skal jeg lige love for. Er der nogen, der har spørgsmål? Og er folk der endnu? Nu bliver det lige pludselig lydmæssigt helt dødt. Jeg kan høre dig i hvert fald. Ja, okay. Så er vi to til stede i rummet. Så hvis ikke der lige er spørgsmål, så vil jeg gerne bare sige nogle af de ting, som jeg synes er vigtige for kommunikation her. Nu er der allerede et spørgsmål, jeg siger det bare helt kort så. Og det er, at man ikke siger, nu har vi løsningen. At man ikke siger, nu kommer jeg som en ekspert, der ved, hvordan vi skal komme ud af den økologiske krise. Vi skal så at sige starte på linje med andre, og man ved nogle gange mere end andre, man opdager også, at man ved mindre. Og det andet er, at selvom vi alle sammen skal gøre noget ved det her, så har vi ikke nogen, så er der ikke nogen af os, der er økologiske helgener herhjemme i Danmark. Så det er også meget vigtigt at få det kommunikeret, for ellers bliver økologi sådan noget med at opskalere en krisestemning og samtidig sige, at jeg ved, hvad der skal gøres ved det. Det er en meget ufrugtbar måde at tale med andre mennesker på. Signe, vil du sige noget? Ja, tak. Ja, det vil jeg gerne, Arne, og tak for et super foredrag, Niels Henrik. Og jeg har 2 spørgsmål. Det ene spørgsmål, det er egentlig taget fra starten, hvor du, Arne, sagde om Niels Henrik, at du foreslog, at man ligesom skulle have sådan en skabelsessøndag i kirken. Og altså, jeg har jo kvæg, at jeg bor sammen med den tyske provst for det tyske mindretal her i Løgumkloster, jo et tæt forhold til den tyske kirke. Og der er der jo en meget stærkere traditioner. Der har man jo også en skabelsessøndag, hvor man ligesom fejrer skaberværket. Og man har jo der også institutionelt i kirken faktisk et, hvad kalder man det, et område eller et institut, som beskæftiger sig med skabelsen, eller med mange af de temaer, som du også har ridset op. Og så vil jeg høre dig, altså hvad vil dine, altså har du ligesom sådan nogle praktiske ting, hvor man kunne sige, det kunne være skide godt, altså ligesom også med din trosbekendelse nu, som du har delt med os. Ja, jeg har faktisk noget meget praktisk. Jeg synes, det er utrolig vigtigt, fordi altså høstgudstjenester, synes jeg har været vigtige. Det er noget af det, mine egne børn har kunne forstå også tilbage i tiden. Men laver man høstgudstjeneste i Domkirken i København, eller i Ribe, eller i en bykirke, måske ikke. Mit forslag er, at
at biskopperne skriver et brev og siger, man må gerne tage en søndag ud som skabelsens søndag. Og i for eksempel omkring i slutningen af september eller begyndelsen af oktober. Sådan som man så at sige giver liturgisk plads for det. Og samtidig også laver en liturgi for det. Altså laver et liturgiforslag, som kan være bare vejledende. Nu vil jeg bare sige, nu har vi jo altså i Folkekirken et liturgisk institut nærmest, ikke? Der koster mange millioner. Vi har ikke nogen institut for naturen, for verden, for etisk tænkning. Så vi er måske ved at bruge vores ressourcer, så at sige, indad til hele tiden. Men her var jo et sted, hvor man kunne gøre det. Jeg vil sige, jeg var inviteret til Assisi her i marts måned til en konference afholdt af kirkernes verdensråd sammen med den romersk-katolske kirke og i øvrigt også det lutherske verdensforbund. Og det drejede sig simpelthen om at få det her formuleret og få indført en sådan skabelsessøndag, som der var meget stor interesse for, og som man jo altså vil gøre, tror jeg, inden for den katolske kirke, men også i mange protestantiske kirker. Så mit forslag er simpelthen at sige, der er frit slag for på samme sted, hvor høstgudstjenesten er, eller altså som en nyformulering af det, at tale om at holde en gudstjeneste, en højmesse for skabelsens søndag. Der kan man også blive døbt, der kan man også gå til nadver og spise brød og vin. Ja, super. Tak skal du have, Niels Henrik. Jeg har også et spørgsmål mere. Ja. Må jeg stille det? Eller skal jeg vente? Ja, og det er mere sådan, at... Arne, må jeg? Jeg siger hans tavshed som et ja. Ja, tag det bare. Ja. Okay, altså hvad tænker du sådan, altså teologihistorisk, som du også har været med til, som du også har ridset op nu her sådan lidt groft. Altså sådan en som Schleiermacher, er han også en af de bad guys inden for vores forhold til naturen? Eller kunne man også bruge ham til sådan en, ny fortolkning af et vækstparadigme? Eller altså, er han fuldstændig... Nej, det er han ikke. Og nu kan jeg jo selvfølgelig være venlig, fordi jeg ved, at Schleiermacher betyder meget for dig. Det gør han faktisk også for mig. Og Schleiermachers taler om religion, som nu er oversat navn i anden tale, drejer sig jo lige om at sige, at universet hele tiden handler på os. Så det er jo i høj grad en økologi 3-tænkning. Men så kan man selvfølgelig fortolke Schleiermacher forskelligt. Og der er mange, ikke mindst i de tyske Schleiermacher-tolkere, som vil se ham som en kantianer. Og som også er et træk ved det. Fordi vi skal jo netop have sans for det. Så det vil sige, det er jo noget. Der er jo så at sige noget i vores vi skal have Sinn und Geschmack für das Unendliche. Ikke? Det er det, som religionen har, og derfor har den en plads i menneskets gemyt, som man siger. Men jeg er egentlig meget mere interesseret i 2 andre strenge inden for Schleiermacher-fortolkningen. Den ene er, det er en amerikansk kvinde, hvad hedder hun nu? Som handler om Schleiermachers forhold til Spinoza. Og Spinozas... Hvad hedder hun? Julia Lang. Ja. Lam. Selvfølgelig Julia Lam. Jeg synes, det er en helt fantastisk bog, som gjorde, at jeg kunne læse Schleiermacher på ny. Og så er der jo også min egen lærer, Theodor Jørgensen, som faktisk tolkede ham a posteriorisk. Det vil sige, det var ud fra de faktiske erfaringer, vi har med i de forskellige religioner, med verden, at det her tanken om det religiøse a priori altså formuleres. Så egentlig starter vi i den store brede erfaring, og vi så formulerer, hvad er så betingelserne for det her. Det var et langt og meget specifikt svar,
og Tusind tak. Du kan sige meget mere om det, Signe, end jeg kan. Tak. Tak. Tak, Godt, Niels der er Henrik. det er fint. Der er et par stykker. Mira, opgiver du igen, eller? Jeg tror ikke, det var mig først. Jeg tror, at det var hen ved Ulla i Asko. Okay, så siger vi, det var hen ved Ulla. Det fik jeg lige ikke fat på, hvem der var først. Ulla og konsorter. Mikrofon på. Mikrofonen er fra. Sådan. Hej. Hej. Det er praktikanten herude, der har et spørgsmål. Niels Henrik, hvordan vil du sælge den her til de hardcore dialektikere, der bare tænker, det der deep incarnation, som Sally McFake taler om, det kan ikke have mening. Altså tænker på, hvordan vil du inkorporere dem, hvis man lavede en skabelsesdag i kirken? Altså hvordan vil man kunne ligesom sælge den, for at sige det lidt groft? Jeg er ikke sikker på, at Sally McFake skulle være, så at sige, ærkebiskoppen for en sådan gudstjeneste. Men deep incarnation er jo noget, vi kender til. Kristus, du som er den store sammenhæng, som man kunne for eksempel synge, hvad hedder den? Hvad hedder den? Nu må I hjælpe mig. Den allermest elskede Grundtvig-salme om frelser og forsoner, ikke? Hvad hedder det? Hilda frelser og forsoner, ikke? Jeg ved ikke, om man må have lov til at synge den, fordi den handler om, at vi selv er ligesom isbjørne, isbjerge, som skal altså varmes op, ikke? Så det handler egentlig om, at vi selv er i det der, og Kristus er den dybe sammenhæng. Jamen det er jo sådan set deep incarnation. Jeg vil sige, det er sådan set fra Grundtvig, at jeg selv er kommet på sporet af det her. Ligesom han jo så taler hele tiden om, at det også drejer sig om støvet, ikke? Det drejer sig ikke kun om synd, men også om gebrækkelighed, om støvets altså kortlivethed og så videre, så videre. Så det er jo sådan set kristendom, det her, vil jeg sige. Men jeg vil så også sige, at det jeg siger om deep incarnation er noget mere specifikt end det, som Sally siger. Og det er fordi, hun kommer til gengæld meget længere ud med det, end jeg måske gør, fordi jeg så gør det mere sådan set inden for en teologisk ramme. Men det er jo meget vigtigt, at altså også, at personen, at den faktiske person, Jesus af Nazareth, hører med. Så det, der ligger i deep incarnation, det er, at der egentlig, at når Johannes evangeliet siger, og ordet blev kød, så skal dette kød, sarx, forstås i 3 dimensioner. Sarx er dels den konkrete krop, Jesus-kroppen, men selvfølgelig også din og min krop. Og så er sarx også, som vi ved det fra Paulus, men faktisk også fra Johannes evangeliet kapitel 3, er også det der er uden ånd, og derfor er bestemt til at dø, det som er syndigt. Og hele pointen med inkarnationen er netop, at Kristus går ind i den syndige verden og bærer synden med sig. Så det er meget sådan igen. Endelig betyder sarx også materialitet i altså alt det, hele den materielle verden og andre skabninger osv. Og det er jo for eksempel jamen altså, alle mennesker er som kød og som blomster, ikke? Vi blomster op den ene dag, vi dør væk den anden dag. Det er hele vores skrøbelighed. Så jeg mener faktisk, at det som i min, altså den udfoldelse af deep incarnation, hun udfolder det jo ikke, og jeg vil bare sige, Sally McFake citerer mig heller ikke, og det behøver hun heller ikke. Altså, det er jo sådan, så man går ind i en diskussion, og så er der et begreb, der sidder fast. Og deep incarnation har faktisk fået en meget stor udbredelseskraft, uden at nævne mig, og det har jeg det meget fint med. Hvis vi nu tager et andet begreb, som er meget, meget større og vigtigere måske, det er antropocene. Der er jo ikke nogen, der går rundt og siger Paul Crutzen hele tiden, fordi man taler om det antropocene. Sådan skal det være. Så jeg mener, at deep incarnation er utrolig vigtigt, både
for at forstå Guds forhold til synd og tilgivelse osv. Jeg vil bare lige sige, hvis jeg nu skulle gå nærmere ind i det, nu hører du meget mere, end du ønsker at høre måske. Men altså, der er jo en diskussion inden for den analytiske filosofi eller teologi, som siger, når var Jesus så syndfri? Ja, dog, han var ligesom også på alle måder, dog uden synd, Hebræerbrevet 4:15, ikke? Men er det vigtigt, at han faktisk tager synden på sig? For mig er det vigtigt. For Luther var det vigtigt. Faktisk også for Karl Barth. Men der er en hel masse purister, som egentlig gerne vil holde talen om Jesus som enten the good guy i etisk forstand, eller netop som en undtagelse. Altså som metafysisk undtagelse. Hvor man siger, det er så unikt, så det ikke har noget at gøre med resten af verden. Det er rent guddommeligt. Og det er jeg meget imod. Og det bør man også være, hvis man er en ordentlig dialektisk teolog, mener jeg. Så undskyld det lange svar. Hvad tænker du selv om det? Hvad tænker du selv om det? Hvad er egentlig udfordringen for? Jeg ved ikke, om der stadig findes dialektiske teologer. Jeg tror ikke, jeg sådan nødvendigvis ser mig selv som dialektisk teolog. Jeg har bare læst en del Sally McFague efterhånden igennem mit studie, og har ikke kunne lade være at tænke over, om hendes tanker om deep incarnation måske er gået, om det er lidt, om Gud måske i hendes billede er en lille smule for immanent i forhold til, hvad jeg forestiller mig, Gud er. Og det er sådan, jeg tror, det er derfor, jeg sådan lidt spørger ind til, hvor du ligesom ligger henne der, fordi det er noget, jeg sådan stadig er ved at finde ud af. Men der tror jeg bare, jeg synes, hun har et gudsbillede, der er en lille smule måske for immanent i forhold til, hvor jeg selv ligger henne. Ja, og det kan jeg også godt sige. Du kan finde alt tale om transcendens hos hende. Og man kan tale om, Gud er beyond alting. Så du kan finde det hele, men er det mere end som en begrænsning for, hvor meget vi egentlig kan sige om den her verden? Altså det er jo det, der er spørgsmål. Altså jeg er ikke... Jeg synes, at Sally McFague er en vigtig og interessant figur, men det er ikke... Hendes teologi er ikke... Altså, hun kan sige noget, som jeg ikke kan sige, fordi hun siger det sådan set så bramfrit. Ja. Og sådan the great exchange og sådan noget der, uden at sige nærmere om det. Og sådan er jeg ikke lavet. Jeg vil gerne kunne prøve på at sige lidt mere om, hvad det så er, der blandes sammen. Okay, det gav meget mening. Tak for svar. Mira, havde du noget? Frafalder. Ja, jeg hopper fra. Ja. Godt. Jeg kan ikke se, der er nogen andre hænder nogen steder. Nej. Jamen, så tror jeg da bare, at vi siger tak. Jeg synes, det blev rigtig, rigtig spændende, det her. Det var i hvert fald personligt, synes jeg, det var meget, meget opklarende og åbnede også nogle nye dimensioner. Jeg tænker også, det der med i forhold til vores konfirmander, der jo i hvert fald også er fulde for at tænke sådan umiddelbart frem, som jo også er meget optaget af klimaspørgsmål og omgivelser og sådan noget, at vi jo også har prøvet at finde nogle gode svar til dem. Så, men jeg vil sige tusind tak til dig, Niels Henrik, der stiller dig til rådighed. Jeg synes, det var meget spændende. Jeg synes, det var en god indledning her til vores efterårssemester. Og jeg minder på, at der er 4. oktober, ses vi forhåbentlig igen til Jesper Tang Nielsen, der vil fortælle om konflikten i Johanneslitteraturen. Og der er 1. november, minder jeg også om, der er Morten Dyssel. Og som sagt, så bør vi nok også, kan vi jo alle sammen gøre lidt reklame for det her tiltag. Men ellers så vil jeg bare sige tak til jer alle sammen, og tak for have en rigtig god dag. Tak fordi I måtte komme. Ha' en god dag. Ja.